Her er Hanin og Mohammed. Hanin har lige købt en ny mobil. Den kan muligt. Jeg kan gå på nettet, jeg kan poste billeder på Instagram, og jeg er meget aktiv på Snapchat. Poster, hvad jeg laver om dagen. Skrive med mine veninder. Ringe. Jeg kan alt på den her telefon. Og Mohammed, han elsker nyt tøj. Altså, det er en hættetrøje med lidt filur her og nogle lille lås her siden. Og jeg synes, det er en fed hættetrøje. Altså med, når man er træt og gerne vil have noget afslappende er på, ikke? Men hvordan bliver vores varer egentlig til? Lad os spole tiden tilbage og se, hvordan varerne blev produceret. Hvis Mohammeds tøj var syet i Danmark, skulle det leve op til danske regler for arbejdsforhold og hensyn til miljøet. I stedet vælger de fleste danske tøjfirmaer at få deres tøj syet i lande som Bangladesh i Asien, hvor man ikke tager arbejdsforhold og miljø så tungt. Her arbejder kvinderne ved symaskinerne mange timer hver dag til en lav løn. Tøjet produceres i lande med arbejdsforhold og forurening, som vi slet ikke vil acceptere i Danmark eller i andre rige lande. Nogle af dem, der arbejder i Bangladesh med at sy, har ikke et reelt valg. De har ofte kun gået i skole 5-7 år, og der er kamp om de ufaglærte jobs. Mange af de varer, du kan købe i danske butikker, bliver fremstillet i verdens fattigste lande. Mobiltelefoner for eksempel. Her indgår der sjældne mineraler i de elektroniske dele. Mineralerne udvindes i fattige lande, som for eksempel den Demokratiske Republik Congo i Afrika. There's a high risk that cobalt, which has been mined by children or by adults in extremely hazardous conditions in the Democratic Republic of Congo, has ended up in the smartphones, computers and other gadgets of many of the world's leading companies. Billederne her er fra en mine i Kasulu i det sydøstlige Kongo. Dybt under jorden udvindes koboltmineralerne af minearbejdere. Derefter vaskes mineralerne af en 13-årig dreng i en flod i Kapata. Og så fragter minearbejderne mineralerne til markedet, og senere er der stor risiko for, at de ender i mobiltelefoner. Mange steder i verden arbejder mennesker under forfærdelige forhold, og produktionen skader både det lokale miljø og klimaet. Der er heldigvis mange måder at gøre tingene på, og mange prøver at finde på alternative måder at producere på. Så hvis du vil købe noget tøj eller tekstiler, som er økologiske og mere bæredygtige, så kan man gå efter nogle certificeringer. Så den her hvide t-shirt, den har faktisk i alt 6 mærker og en del certificeringer på det, som dækker både økologi og arbejdsforhold, råmateriale. For eksempel har nogen udviklet en smartphone, hvor hensynet til miljø og mennesker er indtænkt i fremstillingen lige fra starten. Andre har udviklet en smartphone, hvor du kun køber og sammensætter de dele, du har brug for. På samme måde har kreative mennesker udviklet tøj af hamp, økologisk bomuld og genbrugte plastflasker. Det har de gjort i tidsløst design og en kvalitet, der kan holde i flere år, ikke kun til næste måned eller til næste år. Det er en del af en modtrend, der blandt andet kaldes slow fashion. Hver dag er nogen i gang med at skabe alternative løsninger, der integrerer hensynet til mennesker og miljø i produktets design og livscyklus.
Måske har du også en idé. Jeg tror, altså hvis man kunne skabe de her ting, vi har i dag på en bæredygtig måde, og de fungerer lige så fint som de ting, vi bruger i dag, så synes jeg klart, det kunne være en idé. Men hvordan er Mohammeds hættetrøje egentlig blevet til? Tøjet designes først i Danmark. Bomulden dyrkes af bonden i f.eks. Kina. Tøjfabrikken i Bangladesh køber bomulden, hvor den væves til stof og sys, f.eks. til t-shirts. T-shirten købes af tøjfirmaet, der markedsfører og distribuerer det. Og til sidst sælges produktet i de danske butikker, hvor du kan købe det. Tilsammen danner de en kæde, en værdikæde. I hvert led skabes der værdi, og aktiviteten påvirker økonomi, mennesker og miljø. Når produktionen lægges ud til fabrikker i eller indkøbes fra andre lande, bliver værdikæderne globale. De går igennem flere lande. Jeg vil ønske, at der var flere muligheder i en butik. Vi støder på det nogle gange. Jeg synes meget sjældent. I nogle butikker. Jeg føler bare ikke, at der er nok alternativer. Så sådan en gang imellem, så støder man på det. Så er det mega dyrt. Kommer du ind til en butik, så vil de jo gøre alt for at sælge dig den her vare, men de fortæller dig jo ikke, hvem der har siddet og brugt tid på den her vare. Firmaet, som sælger det her produkt, som skal være inde over, hvad de henter, og hvem de henter det fra, og hvad de står indenfor. Vi har alle sammen et ansvar. Både regeringerne og firmaerne har et ansvar, og forbrugerne har et ansvar.